for at møde os. Jeg er bare lige ved at varme op. Jeg skal lige prøve på at tilpasse mig stedet her. Men Jesus er her i aften. Jesus er her. Han er altid her. Men jeg har en forventning til, at her i den her weekend, der skal vi få lov til at opleve lige nøjagtigt det, som du hedder Matt. Det var rigtigt, det sagde du før. Lige nøjagtigt det, som Matt han profeterede her lidt tidligere, siger Herren sådan siger, der er nogen her, som har brug for et møde med Gud. Og det kan du få, hvis du vil have det. Men det er op til dig selv, om du vil have det. Og det er op til dig selv, hvor meget du vil have det. Så du kan få det lidt, eller lidt mere, eller rigtig meget. Valget er dit, for der er en åben himmel over det her sted i aften. Herre, vi bare indbyder dig en gang til. Til at være her, Helligånd kom. Helligånd, sandhedens ånd. Frihedens ånd. Den ånd, som lyser op. Den ånd, som skaber. Den ånd, som trøster. Den ånd, som herliggør Jesus. Kom, Helligånd. Kom endnu stærkere. Kom og fyld dette lokale her med dit hellige nærvær. Lad himlen komme til jorden her i aften. Halleluja. Og når himlen kommer til jorden, ved du, så er det ikke så meget hokus pokus længere, fordi at du går ligesom igennem sådan en eller anden, hvad kalder man sådan noget, sådan en usynlig væg, hvor du lige går igennem, og herude der er du på en, går du lige igennem væggen, siger det, kommer du om på den anden side, så begynder der at ske noget. Og kom ind i himlens atmosfære, og kom ind i nærheden af, hvordan det er i himlen. Hold op. Jeg er lige ved at sige, du har ikke engang behov for, at nogen skal lægge hænderne på dig der. Du har ikke behov for hverken det ene eller det andet, fordi det sker bare ved at komme ind i himlens atmosfære. Har I nogensinde hørt nogen sige, eller at nogen af jer, der har sagt, når jeg kommer til himlen, så har jeg en hel masse ting, jeg skal spørge om. Ja, er nogen, der har det? Ja, jeg har godt nok noget, jeg skal spørge om. Og der er sket nogle ting i mit liv, jeg fatter ikke en brik af det. Og det, der er sket for dem der, det er helt uforståeligt. Nogen, der har sagt det? Jeg har noget at spørge om, når jeg kommer til himlen. Jeg er nødt til at skuffe jer. For min Bibel siger, at når du kommer til himlen, så skal du ikke spørge om noget. På den dag siger Jesus, skal ikke spørge om noget. Og årsagen til, at du skal spørge om noget, det er, fordi du går igennem den der, bzzm, den der. Er du med mig? Du går ind i himlens atmosfære, og i det øjeblik, du kommer derind, årsagen til, at du skal spørge om noget, det er, fordi i det samme sekund, du kommer ind i Herrens nærhed, så ved du det. Ah, siger du. Hold fast, men hvorfor fik jeg ikke fat på det før? Nej. Og det er bare den der åbenbaring, der kommer med Gud, når du kommer ind i hans nærhed, hvor der begynder at ske en forvandling og en forandring ind i dit liv. Samtidig så har jeg tænkt på, hvilket sprog Gud taler. Jeg tror, han taler sønderjysk. Men så finder jeg, det kan han ikke. Jeg kan ikke prædike på sønderjysk. Det kan jeg altså ikke. Jeg kan snakke flydende sønderjysk, men jeg kan ikke prædike på sønderjysk. Man er nødt til at prædike på rigsdansk. Selvom det steg i min biffel. Så hvilket sprog taler Gud? Taler han engelsk? Taler han italiensk? Hvilket sprog taler Gud? Han er mere på den der måde, som samtidig når Gud han taler til mig, ved du. Så i løbet af et sekund, så downloader han så meget, som jeg tænker, wow, det her, det må tage mig måneder for at forklare det, som Gud lige på et øjeblik viste mig. Han har en måde at tale på, som hedder åbenbaring. Intuition. Pludselig så ved jeg bare, at jeg ved, at sådan er det. Fordi det har han sagt. Så hvordan har han sagt det? Aner det ikke? Jeg ved det bare. Jeg vidste det ikke før, men nu ved jeg det. Det er som at få synet. Pludselig at finde ud af, hvem Jesus er, og hvad Jesus er. Er nogen der med mig? Halleluja. Lynhurtigt, jeg har nogle materialer med her. En lovsang-CD hos dig. Vores sange, en børnelovsang-CD, som er kanon herlig fantastisk. Hvis du har børn, hvis din nabo har børn, hvis din genbo har børn, hvis du har børnebørn, hvis du kender nogle børn, så er det her noget for dig. Lad det komme ud hjemme med en masse herlige tekster, som børnene kan spille og synge og fylde huset med det. Og så har jeg et par bøger her. Jeg har en af vores profeter hjemme i Impact Church, Pernille Liland, Kraft, Kærlighed og Sund Fornuft. Gud gav os ikke en ånd af fejhed, men en
Ånd er kraft, kærlighed og sund fornuft, som handler om det. Og så har jeg en bog her, som alle pastorer burde være overlykkelige over. Den hedder Guds økonomiske motor. Skrevet af min gode ven Scott Wilson. Nogen, der kender Scott Wilson her? Alle jer, der ikke løftede hånden, I går ikke glip af noget. Men Scott Wilson, han er en utrolig vidende mand. Og her har han skrevet om opdagelse af tinen i den nye pagt. Hvor mange her troede, at tine var sådan noget gammeltestamentligt noget, som vi er blevet fritaget for, fordi vi har mødt Jesus? Ingen, der løfter deres hænder, ingen, der vil bekende, ingen, der vil indrømme det. Her har du tine i den nye pagt, og en mægtig velsignelse at læse og få fat i osv. Og sidst, men ikke mindst, så har jeg en bog her, som hedder Tilintetgør djævelens gerninger. Det er simpelthen den bedste bog, som nogensinde er skrevet på dansk. Af mig. Om Helligånden. Og du får et billede med. Helt gratis. Det kan du klippe ud og sætte op på væggen, hvis du har lyst til det. Og så beder jeg om Herrens barmhjertighed nå ned over mit liv. Jeg kender mennesker, som ikke har, som har nægtet at købe denne bog på grund af titlen. Og der, jeg ved ikke, jeg har ikke talt på de mennesker, der har fortalt mig, Bruno, du skulle kalde denne bog noget andet. Til intetgør djævelens gerninger. Det er så voldsomt. Det er så, jeg kan ikke klare det. Min egen tante. Så nok det være, at sige, hvem det er, men hun hedder Solvej. Ja, det er næsten bibelsitat. Min tante, hun ringede til mig en dag, og så siger hun til mig, Bruno, siger hun, så jeg har haft den her bog liggende, jeg købte den, fordi du har skrevet den. Og den har ligget, men jeg har ikke magtet at læse den, fordi jeg kan ikke klare alt det der åndelige krigsførelse. Det er så anstrengende, så jeg ikke kunne klare at læse den. Og så blev jeg syg. Og det er et af de få tilfælde, hvor jeg siger halleluja. Fordi da hun blev syg, så tænkte hun, ja, nu må jeg hellere læse den. Så læste hun det, så syntes hun, den var god. Miraklernes tid er ikke forbi. Så. Jeg har tilføjet en lille her på det her tredje oplag af bogen, der har jeg skrevet Helligåndens salvelse i teori og praksis nedenunder. Men jeg elsker titlen derop til Intetgør djævelens gerninger. Jeg har stjålet den fra kærlighedens apostel, Johannes, som sagde det i sit brev 1. Johannes 2:8, ikke sandt? Hvor han siger, derfor blev Guds søn åbenbart. Hvornår blev Guds søn åbenbart? Ja, dengang han stod nede ved Jordanfloden. Lige efter han var blevet døbt af Johannes Døberen, så står han der med løftet i hænder, himlen åbner sig over ham, og Helligånden kommer ned, og han bliver fyldt af Helligånden, og Gud taler ud fra himlen. Der blev det åbenbart, at han var Guds søn. Og derfor blev det åbenbart, for at han skulle tilintetgøre djævelens gerninger. Og jeg siger, halleluja. Så hvorfor fylder Gud os med Helligånden i dag? Sådan så vi kan blive glade. Gud vil, du skal være glad, men det er altså ikke derfor, han fylder dig med Helligånden. Hvorfor fylder Gud dig med Helligånden i dag? Sådan så du kan få fred. Ja, det er dejligt, hvis du får fred, men det er heller ikke derfor, han fylder dig med Helligånden. Jesus blev fyldt af Helligånden for at tilintetgøre djævelens gerninger. Når vi bliver fyldt af Helligånden, så begynder vi at bevæge os ind i der, hvor vi afslører tilintetgøre djævelens gerninger. Så når Matt, han stiller sig op her og begynder også at sige, at jeg fik de her tanker, og så begynder han at fortælle om situationer, som mennesker de står i, så er det jo netop det profetiske, hvor vi afslører, hvad djævelen har gang i menneskers liv. Og så kommer Herren, så handler han på det, han siger. Og når hans kraft den begynder at berøre dig, så bliver du fri. Halleluja. Jeg siger det helt stille, så ingen skal blive forskrækket. Jeg havde næsten lyst til at springe højt og råbe og juble, men jeg skal nok opføre mig ordentligt. Det har jeg lovet både Jesus og min kone i nævnte rækkefølge. Og så sidst, men ikke mindst, de der bøger, dem kan I forresten købe derude her lige bagefter. Det er sådan fantastisk. Og så sidst, men ikke mindst, så har vi Danmarks bedste bibelskole. I Impact Church. En vækkelseskole, Impact School of Revival. Undervisningen foregår på engelsk. Vi har nogle fantastiske lærer og ledere, og vi tror simpelthen på, at vækkelse, fornyelse og forandring, det er vores arv i landet. Er der andre end mig, der tror på det? Ja, amen. Jeg siger tak til jer alle tre. Jeg håber, at før weekenden her er forbi, så er vi lidt flere, som tror på det. Yes.
Jeg ved ikke, hvor meget jeg skal fortælle om mig selv. Jeg har lyst til at komme i gang med at prædike. Men fordi jeg, som ikke kender mig, så hedder jeg Bruno. Jeg er sønderjyd. Og jeg er gift med Rakel, som er... Hun er norsk, hun er min pastor. Og det er der nogen, der ikke tror på, men det passer altså. Så happy wife, happy life, det er et af mine stærke mottoer i livet. Så jeg lader han bestemme både hjemme og i kirken, så er mine problemer udraderet. Og alt går så meget nemmere. Men hun er ikke pastor ret lang tid længere, fordi vi er i fuld gang med at overgive kirken til næste generation. Så den næste generation kan få lov til at indtage pladserne, og det er noget, der kommer til at ske i løbet af det ganske kort tid. Vi får nye seniorpastorer i kirken. Det betyder ikke, at Rakel og mig bliver væk, men det betyder, at vi kommer til at arbejde endnu mere translokalt, end det vi allerede gør, hvor vi arbejder i apostolisk profetisk tjeneste i Danmark og i en hel del andre lande også, hvor Gud nu åbner dørene. Og jeg tror, at det er vigtigt, at vi alle sammen kommer ind på den plads, hvor Gud har kaldt os til. Og hvis vi begynder at gøre det, Gud har kaldet os til, så er jeg også overbevist om, at der kommer en langt større frugt ud af vores liv. Jeg har nået en alder, hvor jeg ikke har så meget tid at spille længere. Jeg er så ung, men stadigvæk så kender jeg godt på den her, at jeg har ikke så frygtelig mange år tilbage, før der sker et eller andet med mig. Jeg ved ikke, hvad der sker. Der sker noget, når man bliver ældre. Så jeg har sagt til mig selv, at jeg er nødt til at bruge alle mine timer og dage på det, som Gud har kaldt mig til. Sådan så jeg ikke bruger tid på ting, som kan distrahere mig og trække mig væk fra det, som er det centrale. Og faktisk, når man begynder at arbejde på den måde, så opdager man også, at Gud faktisk sætter andre mennesker omkring en, som kan hjælpe med at bygge det her op. Så det er, hvem jeg er, det er, hvem vi er. Sådan er det. Jeg blev meget begejstret, da I sang den første sang her, og jeg sagde til Matt, at det er titlen på min prædiken i aften. I'm a friend of God. Jeg er Guds ven. Jeg vil gerne sige lidt til jer om at være Guds ven her i aften. Faktisk så er det en lille omskrivning af min titel, for min titel det er En vandring med Gud. Men den eneste, der kan vandre med Gud, det er Guds ven. Og jeg vil gerne sige lidt omkring, hvad det betyder for dig, når du begynder at komme ind i denne vandring med Gud. 1. Mosebog, kapitel 5, vers 21. Der står sådan her, at da Enok havde levet 65 år, afledte han Metusalem. Og Enok vandrede med Gud, og efter at han havde afledt Metusalem, levede han 300 år og afledte sønner og døtre. Således blev Enoks fulde levetid 365 år, og Enok vandrede med Gud, og han var ikke mere, for Gud tog ham. Utrolig spændende at læse om mennesker, som har Guds oplevelser i deres liv. Jeg er to the core, helt dybt ind i mit hjerte, overbevist om, at det, som Enoch han oplevede her, når han vandrede med Gud, kan alle opleve, hvis de vil. Men det er det store spørgsmål, om du vil eller ikke vil. Valget er dit. Men jeg siger til dig her, at Guds arme står åbne. Han elsker dig. Han elsker dig højere, end en mor elsker sit barn. Glemmer en kvinde sit dine barn? Jeg glemmer dig ikke, siger Herren. Han elsker dig dybt. Han elsker dig på trods af, ikke på grund af. Han elsker dig uanset, hvad du har gjort, hvor du har været. Han elsker dig uanset, hvilken nationalitet du er, eller whatever det måtte være. Gud elsker dig. Og fordi han elsker dig, så ønsker han at tilbringe tid med dig. I'm a friend of God. Jeg er Guds ven. Hvilken velsignelse og hvilken forrettighed. Jeg er Guds ven.
Jeg har en søn, som min ældste søn, som har været fængselsbetjent i 12-13 år eller sådan noget, så kom han ud for noget, for nogle rigtig grimme ting i fængslet, så han røg helt i bund med posttraumatisk stresssyndrom, hedder det vist nok. Og han har været sygemeldt i flere år. Nu har han lige blevet fyret fra fængselsvæsenet. Det er han sådan set meget glad for. Og så har han fået bevilget en ny uddannelse, hvor han skal være elektriker. Så nu er han ved at uddanne sig til elektriker på statens regning. Og der, hvor han sidder i skolen her i forrige uge, så ser de der nogle af de andre elever og snakker om nogle færdselsregler. Og min søn, han sidder og hører på det, han er jo rimelig optaget af den slags ting, og så siger en af de andre, at Vlado. Hvor mange af jer har hørt om en mand, der hedder Vlado? Vlado. Hvor mange af jer har set Politijagten på Kanal 5? Ham der er Vlado, som går standser og giver bøder ud til højre og venstre. Vlado har sagt, var det en af de der fyre, der sagde, Vlado har sagt, at sådan og sådan er det. Så vender min søn hovedet rundt, og så ser han på dem, og så siger han, det har Vlado ikke sagt. Jo, det har han, sagde de. Så siger min søn, så ringer vi lige til ham. For Vlado er min ven. Mig og Vlado, vi er venner. Vlado, han blev frelst her for nogle år siden i kirken hos os. Det er en lang, den skal jeg ikke komme ind på, den historie, men han er en Guds mand. Han er stærkt profetisk. Og når I ser næste gang, I ser Politijagten, når I siger, Vlado får en fornemmelse af et eller andet, det er Helligånden. Kom on. Og bare pas på, jeg siger det bare til jer. Kør ordentligt, opfør jer ordentligt, fordi han har kontakter. Vlado er min ven, siger han, så jeg ringer lige til ham. Og så ringer han, og Vlado var der ikke. Så går der lige 10 minutter eller sådan noget, tror jeg, så ringer telefonen sandelig tilbage igen, det er Vlado. Og hele klassen, de var lige ved at tabe både mund og næse. Vlado er hans ven. Og at have en ven betyder, at du har nogen, du har direkte adgang til. Og at have en ven gør, at du kan springe over grænserne, du kan gå udenom reglerne. En ven, det er dem, der altid kan hjælpe dig på en helt fantastisk måde. Tænk at have Gud som ven. Tænk at have Gud som ven. Tænk at have Gud som din bedste ven. Selve ordet Enok betyder et indviet vidne. Ja. Han er ikke selv fundet på sit navn. Var det ikke Lemek, hans far, han hed, eller sådan noget i den retning? Nej, Jered hed hans far. Og Jered, han gav jo sin søn navnet Enok, så jeg går ud fra, at Jered, han var en gudfrygtig mand. Han siger i hvert fald, når han fik et barn, sin første fødte, så siger han skal hedde et indviet vidne. Ligesom sætte et mærke over ham, et tegn over hans liv, at han skal tjene Gud. Han skal lytte til Gud. Han skal være indviet, han skal være et vidne. Det var hans navn. Enok. Og Enok, han levede 65 år. Jeg vil lige ved at sige, at han var en god pinsekristen, apostolsk kristen. Jeg ved ikke, hvad I er. I var sådan en midt imellem. Enok var en fin kristen i 65 år. Han kendte Gud. Vidste om Gud. Hørte om Guds tiltale. Han skulle være et indviet vidne. Hvad er det, at konen sagde til ham? Hej Enok! Så tænkte han, indviet vidne. Hvad må det betyder? Jeg skal være et indviet vidne. Men jeg lever bare mit liv. Den ene der går efter den anden. Den ene år går efter den anden. Og dengang var 65 år ingen alder. Da han var 65 år, så sker der noget med Enok. Han får et møde med Gud. Han møder Gud. Jeg ved ikke, om du har lyst til at møde. Men hvis du møder Gud, så begynder der at ske noget. Det er faktisk et af beviserne på, at du har mødt ham. Du kan ikke møde Gud, uden at der sker et eller andet. Og når Moses han gik ind for at møde Gud, så tog han ligesom det der, den der hætte af hovedet, fordi hans ansigtshud begyndte at skinne, når han kom ind i Guds nærhed, så var ligesom at tage hvad hedder, sådan noget solarium. Ikke? Guds herlighed, den brændte sig ind i ham, og når han kom ud, så de. Når du møder Gud, så begynder der at ske noget med dig. Hvis Gud skal være din ven, så er du nødt til at møde ham. Jeg er så om til at tænke, det ville gå rigtig sjovt at have Lars Løkke som ven.
Han vil ligesom give mig adgang til en hel masse ting i det her samfund og i mit liv. Men jeg har aldrig mødt Lars Løkke. Og jeg er jo klar over, at den første forudsætning for at få en ven, det er at møde ham. Så du må få et møde med Gud, hvor du møder Gud, og så kan begynde at lære ham at kende. Bibelen siger ikke ret meget om det, den siger bare, at da Enoch var 65 år, fik han en søn, som han kaldte Methusalem. Og fra den dag af, var han ikke bare en kristen længere. Forstår I mit sprog? Han var ikke bare en gudfrygtig mand længere. Men fra den dag af, hvor han fik en søn, så begyndte han at vandre med Gud. Hvad var Gud gik? Ja, det er nok. De vandrede sammen. Så Bibelen siger ikke så meget om, hvad der skete der, men Enoch gav jo sin søn et navn. Og da han så Methusalem, da han så barnet komme frem, så siger han, hans navn skal være Methusalem. Og Methusalem betyder, nogen der ved det, når han dør, så sker det. Hans død skal bringe det. Du kan sige det på forskellige måder, men selve betydningen af navnet Methusalem, det er, når han dør, så sker der noget. Og så er det jo interessant, fordi nu kan du bare tage regnemaskinen frem, og så kan du begynde at regne efter, for nu er, hvornår var det egentlig, han døde? Han døde, da han var 969 år gammel. Og blev det ældste menneske, der nogensinde har levet på jorden. Og hvad skete der det år, han døde? 969 år efter han blev født, der kom syndfloden. Der åbnede himlen sluser sig, og vandet faldt ned over jorden. Men 969 år tidligere profeterede hans far og sagde, når han dør, så sker det. Og nogen undrer sig selvfølgelig over, hvad er det, der kommer til at ske, når han dør, men det er en længere historie, den skal jeg komme tilbage til lidt senere. Så for at Enoch kunne sige det, så må han have oplevet et eller andet, hvor han har hørt Gud tale til sig. Få den åbenbaring, kom et, igen den der, den der væg, hvor du forlader jorden og bevæger dig ind i himlen, himlens atmosfære. Du siger, der vil jeg gerne hen. Ja, altså, det er derfor Jesus siger, at vi skal vide, at himlen må komme til jorden. Lad din vilje ske på jorden, som den sker i himlen. Hvad hedder det? I 1978, så fik jeg min første fødte. Bruno aflede en søn. Jeg er bare bibelsk. Det er alt, hvad jeg er. Jeg siger det bare. Her står det. Da Enoch havde levet 65 år, aflede han Methusalem. Så Bruno aflede Andreas. Så konen var også med. Og vi var unge. Vi har snakket sammen om, når vi ventede vores første fødte her, hvad skal barnet hedde, hvis det bliver en dreng, hvis det bliver en pige? Jeg havde mange gode idéer. Rachel havde også nogle idéer. Og vi kunne ikke blive enige om, hvad barnet skulle hedde. Så er vi på fødestuen, Rachel og mig, og føder vores søn. Jeg var med. Jeg hjalp. Gjorde min indsats, som en mand skal gøre. Og i det øjeblik, hovedet kommer ud. Og jeg ser min barns, min førstefødtes hoved for første gang. Før man kan ikke se på et hoved, om man er mand eller kvinde. Siger det bare. Det har jeg faktisk aldrig tænkt på før, Rachel. Første gang nogensinde, det går op for mig. At jeg vidste jo ikke, om det var en pige eller en dreng. Det havde vi ingen anelse om. Det var godt, det var en dreng. For i det øjeblik, hovedet kom frem, så siger Herren til mig, han skal hedde Andreas.
Jeg sagde, ja herre. Jeg glædede mig til det øjeblik, vi kunne være alene, min kone og mig. Og jeg kunne fortælle hende den fantastiske nyhed om, hvad barnet skulle hedde. Det var en dreng. Ellers havde det været rimelig mærkeligt, at han skulle hedde Andreas. Hun skulle hedde Andreas. Whatever. Man kan også hedde Kim. Hvis man bor i England, så er Kim et damenavn, tror jeg. Ikke? Så vi kunne finde på noget nyt. Det gør man alligevel en hel masse gange. Jeg siger det bare, så min kone hun siger, at jeg skal gøre det hurtigere, det her. Skynd mig lidt. Min kone. Når jeg sagde til min kone, at han skal hedde Andreas, så ser hun på mig, så siger hun, nej. Men den der tone, som kun kvinder har. Jeg ved ikke, om der er nogen, der kender den tone. Det der kommer sådan et eller andet ud af deres mund, som du kan ikke modstå det. Det er bare sådan, det er som om, at det er en beslutning, der er vedtaget i FN's Sikkerhedsråd. Nej, siger det. Jeg siger til hende, jeg har en trump i baghånden, ikke sandt? Jeg siger til hende, du forstår ikke skat, siger jeg til hende. Skal jeg søge ved dem, når de snakker sådan der, så hjælper det. Du forstår ikke skat. Den er gratis. Ligesom, tag dem lidt med hårene. Og siger til hende, at du forstår ikke, skat, siger så. Det er ikke mig, det er Jesus. Jesus sagde, at han skal hedde Andreas. Hun ser på mig, kniber øjnene sammen og siger, nej. Hvad gør man? Hun ringer til sin mor, min svigermor, der bor i verdens nordligste by. Nogle er heldige, andre ikke, men sådan er det. Det snakker vi om en anden gang. Ej, undskyld. Det skal man slet ikke sige sådan noget. Hun ringer til min svigermor, til sin mor, og så siger hun til sin mor, hej mor, siger hun så, du er blevet bedstemor for første gang, jeg har fået en dreng. Ja, siger hendes mor, og jeg ved også, hvad han skal hedde. Øj, siger min kone, ja, siger min svigermor, han skal hedde Andreas. Min kone, hun siger, ikke nej, men hun siger, hvorfor siger du det? Og så siger min svigermor, fordi vi i sidste uge, da vi havde stævne i menigheden, midt under det ene møde, talte Gud til mig og sagde, din datter får en søn, og du skal kalde ham Andreas. Hun skal kalde ham Andreas. Han skal hedde Andreas. Og så sagde min kone, ja mor. Så han kom til at hedde Andreas. Og faktisk med de sidste par år her, hvor han har haft de her voldsomme problemer med sin posttraumatiske stresssyndrom på grund af de ting, som skete i fængslet der, så er det jo fantastisk dejligt at have sådan et ord fra Herren. Jeg har hånd om jeres søn. Det kan godt være, at det er jeres søn, men han er min. Halleluja. Undskyld. Så jeg har en lille forståelse af, det er jo rotant, hvad jeg siger, hvis nogen af jer siger, nu finder han på noget, det er fuldstændig sandt, det jeg siger her. Lige så sandt, som jeg er så nødt, og det er også sandt, og det er jeg. Så jeg har en lille forståelse af, hvad det var, Enoch han oplevede, når Gud siger til ham, han skal hjem til Jerusalem. Og i det øjeblik begynder Enoch at få åbenbaring fra Gud, det er som om himlen og jorden bliver forenet på en måde, som man aldrig nogensinde har oplevet før. Der er så mange mennesker, som går i kirke og jeg vil sige, er hellige. De synger deres sange, de synger deres salmer, de synger deres lovsange, de beder det og så videre. Men de lever deres liv. De lever mere på jorden, end de lever i himlen. De bevæger sig mere i det jordiske, end de bevæger sig i det himmelske. Og nu taler jeg ikke om mennesker, der skal blive flyvsk og komme derop, hvor de ikke længere har jordforbindelse. Jeg taler om mennesker som Jesus, der vandrede rundt på jorden, men levede i himlen hver eneste dag, han vandrede på jorden. Og bragte himlens atmosfære med ind, hver eneste gang, det kom til ham. Moses siger, at denne kvinde skal stenes. Det står i Bibelen. Hvad siger du, Jesus? Og himlen var kommet til jorden. Så han svarer dem ikke engang. Du ved, sommetider, så skal du bare tie stille, fordi der er nogle mennesker, de vil kun have skænderier. Det eneste, de er ude på, det er at få en diskussion med dig, og du kommer ingen vegne med dem alligevel. Du kunne lige så godt holde op. Det gjorde Jesus også i øvrigt, så han er et godt forbillede. Nogen prøvede han på at vejlede. Den unge yndling, for eksempel, eller Pilatus, forsøgte han på at vejlede. Herodes
Jesus åbnede ikke engang sin mund. Der var så meget gift der, der var så meget afgjorthed der, at Jesus han vidste, her kommer jeg ingen vej, og hvis folk ikke vil lytte, så lad være med at kaste perler for svin. For det gjorde Jesus nemlig ikke. Men han bragte himlen til jorden. Og han siger på folken der, så siger han, den er jer, som er uden synd, kast den første sten. Og så gik de bort. De ældste først. Det var dem, der havde længst, havde haft længst tid til at gøre forkerte ting. For de havde det største arsenal af forkerte ting i deres liv, og de smuttede først. Og til sidst står Jesus alene tilbage, og så siger han til hende, heller ikke jeg fordømmer dig. Gå. Synd ikke mere. Nej, for synd er en forfærdelig ting, og du er virkelig, hvis du er en synder, så er du slem. Nej, synd er noget, der ødelægger dig. Come on. Jesus elsker syndere. Og vi skulle elske syndere. Han elsker mennesker, som er han elsker mænd. Han elsker alle. Han elsker dig. Halleluja. Men Jesus bragte himlen til jorden. Når du vandrer med Gud, og Gud går ved siden af dig, og dig og Gud, I vandrer sammen. Det er fantastisk, de har stået der så længe, uden at jeg har ødelagt dem. Når du vandrer med Gud, og Gud og dig vandrer sammen, og Gud han lever i himlen, han bor i himlen selv, når han besøger jorden. Og når Gud besøger jorden, så kommer himlen til jorden. Det er derfor, kirken skulle synge lovsange med. Wow! Og det er ligesom, bang, gik derind, og så åbnede deres hjerte, for Gud troner på Israels lovsange. Vi begynder at lovprise ham, tilbede ham, så synger vi himlens nærhed ned. Så kan du ikke synge sådan her, altså. Jeg priser dig virkelig, Jesus, højt af hele mit hjerte. Jeg elsker dig. Jeg er meget begejstret. Selv sønderjyder og vendelboer burde omvende sig for det her. Ja, vendelboer. Jeg var på et møde på det. Jeg siger, kan ikke blive lidt begejstret? Så kommer han hen til mig bagefter, ham der fra Vendelbo, så siger han, jeg var begejstret i formiddag, Bruno, siger han. Normalt, når jeg bliver begejstret, så løfter jeg tæerne i den ene fod. I dag har jeg gjort det på begge. Men du kan ikke se det, fordi jeg har sko på, siger han. Men jeg er virkelig begejstret. Så siger jeg, kan du ikke lade dit ansigt få lov til at vide, om den begejstring, du har herinde i dit hjerte, og så komme ud af den der religiøse, flade, mørke stemning, ind i frihed i Helligånden. Selv Jesus jublede i Helligånden. Selv Jesus jublede af lykke. Fordi han levede i det her fantastiske samfund med far. At vandre med Gud, er at vandre sammen med en, som bringer himlen til jorden. Og et møde med Gud, når jeg taler om et møde med Gud, så taler jeg altså ikke bare om, at du siger, at jeg siger, at nogen her, der gerne vil være kristen, og du siger, at jeg vil godt være en kristen, ikke sandt? Og så beder jeg for dig, amen, Gud velsigne dig og alt det der. Jeg har ingen problemer med det. Bare fortsæt med at gøre det. Men jeg taler om de der livsforvandlende møder, hvor Gud kommer og rører ved dig. Og når Gud rører ved dig, så kan du jo mærke det, ikke sandt? Jeg har ikke rørt ved dig, Ole, endnu. Det er fordi, jeg skal bo hos dig, så jeg skal lige være sikker på, at vi er gode venner. Et møde med Gud er en oplevelse. En oplevelse, som er så tydelig, så klar, så reel, at du kan vide noget om det. Jeg har oplevet noget. Hvad har du oplevet? Jeg oplevede det her. Jeg er født i en... Jeg er født ind i pinsevægelsen. Jeg er født ind i Guds rige, var jeg ved at sige. Der har ikke været et tidspunkt i mit liv, hvor jeg ikke har troet på Jesus. Jeg har altid troet på Jesus og Bibelen og alt det andet der. Jeg har altid troet på det hele, men jeg har ikke altid levet med det. Selvom jeg troede på det, så lever jeg ikke med det. Og faktisk på et tidspunkt, hvor jeg var rigtig langt borte fra Herren, jeg tror, jeg var omkring 16 år eller sådan noget, så var jeg lige færdig med en badmintonkamp, hvor en af mine venner, han begynder at gøre nar med de kristne og gøre nar med Bibelen. Jeg har løftet ligesom skuldrene op her. Jeg var absolut ikke et de fleste vil nok sige, at jeg ikke var kristen i det hele taget. Hvis jeg var noget, så var jeg den fortabte søn. Og jeg får det ligesom var smuttet væk et eller andet sted og lavede mine egne ting. Jeg var nok i gang med en hel masse svineri også. Men da han sagde det der, så blev jeg altså ham. Man kan ikke stå sådan med liv. Jesus er jo sand. Og jeg begyndte ikke sandt. Og 10 minutter senere, så er det lige før, han siger, hvordan kan jeg blive frelst? Wow. Og så tænkte jeg med mig selv, kære Jesus, fordi... Men jeg sagde, kære mig... Og så skyndte jeg mig at komme væk så hurtigt, som jeg bare kunne, ikke sandt? Det var det smagede ubehageligt. Jeg var lige ved at få ham overbevist til at blive en kristen. Jeg levede ikke engang selv med Jesus.
Og så bare nogle få år senere, når jeg er på højskolen i Mariager, og jeg bare har en længsel efterår. Det begyndte at ske noget i mit liv. Jeg kan ikke forklare det på nogen anden måde, end Gud begyndte at kalde på mig. Gud kalder på dig. Er du sikker, Bruno? 100%. 1000%. Jeg ved, han kalder på dig. Jeg ved, at... hvorfor i verden skulle han tælle alle dine hovedhår, hvis han ikke elskede dig? Samle alle dine tråder op i sin flaske, hvis det ikke var, fordi han elskede dig. Gud kalder på dig. Da Adam, havde vendt ryggen, Adam og Eva havde vendt ryggen til Gud inde i ens have, kommer Gud ind og råber, Adam, hvor er du? Det var ikke mennesket, der søgte Gud, det var Gud, der søgte mennesket. Gud er aktiv. Han er i gang med at søge efter os, han er i gang med at finde os. Og der på skolen, da jeg kom der, jeg kom derop ved et uheld, det er også en lang historie, den kan jeg ikke fortælle nu, men det var et uheld, at jeg landede på den der skole. Jeg ville egentlig ikke, men det var bare sådan nogle tilfældigheder, der gjorde, at pludselig så stod jeg der. Jeg tænkte, jeg skal nok overleve det her, tænkte jeg. Men der havde jeg ikke regnet med Jesus, fordi han ødelagde det for mig. Han ødelagde faktisk hele mit liv. Jeg havde fuldstændige planer på mit liv. Jeg vidste, hvad jeg skulle. Altså nogenlunde, da jeg skulle være pilot eller lærer på seminariet. Det var en af de to ting, jeg skulle være, tror jeg. Eller jurist. Det var ligesom de tre ting. Men Jesus, han ødelagde det hele. Han ødelagde alle mine planer. Og han kom og mødte mig. Og den aften, hvor jeg blev fyldt af Helligånden for første gang i mit liv, og hvor Guds herlighed begyndte at stråle ned, hvor jeg var alene inde på et værelse, bare mig og Jesus, og jeg bøjede mine knæ, og jeg bad til Jesus, og jeg sagde, Jesus, kom og mød mig, og det står jo ikke i min bog der kan du læse hele beretningen, så jeg fortæller den slet ikke i aften, og køber du derude bagefter, så det er i orden det. Og den aften fik jeg et møde med Jesus, og jeg kunne bagefter, jeg tænkte, det her, du må du fortælle til nogen, fordi når du får et møde med nogen, så kan du godt fortælle det til nogen. Så jeg sprang ud, og så den første, jeg mødte derude på gangen, det var en, jeg havde fornærmet tidligere på dagen, fordi jeg var rimelig sur. Det kan synderligere godt blive en gang imellem. Så jeg sagde til ham, ved du hvad jeg siger så? Jesus har mødt mig. Ja, jeg siger han til mig, gå bare ind i sengen igen. Jeg ligger i sengen hele dagen. Men han kunne ikke slå mig ned. Heller ikke, fordi han forsøgte på det, men altså, hvor meget skal man finde sig i fra mennesker, når de er uforskammede? Jeg havde været rimelig uforskammet den dag. Men selvom jeg havde været rimelig uforskammet den dag, og rimelig dum den dag, så kom Jesus og mødte mig. Og den aften, der gik jeg rundt ind på mit værelse og sagde til mig selv, nej, hvor har jeg været dum, hvor har jeg været dum, nej, hvor har jeg været dum, nej, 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 Bruno, du er 17 år gammel, og du kunne have levet med Jesus nu allerede i mange år. Men jeg vidste jo ikke, at det var, jeg vidste ikke, det var sådan. Jeg havde en fantastisk plan med mit liv. Jeg skulle leve mit eget liv. I sus og dus. Og virkelig få noget ud af livet. Men så troede jeg på himlen, så jeg tænkte, når jeg bliver gammel, så giver jeg mit liv til Jesus. Så får jeg både i pose og sæk. Først et liv, hvor jeg selv kan bestemme alt. Og så himlen bagefter. For han er jo nådig og god, og han døde for os. Og jeg fattede og begreb ikke, hvad det vil sige at leve med Jesus. Du kan ikke få et bedre liv end livet med Jesus. Det er umuligt. Du får ikke et bedre liv end at leve efter hans vilje i hans plan. For jeg ved, hvilke tanker jeg tænker om jer, siger Herren. Ikke tanker om ulykke, men fredstanker, fremtidstanker, håbstanker, for at du skal få liv. Ah, det er, hvad han ønsker for dig. Og det er, hvad han ønsker for dine børn. Og for alle dine venner omkring dig. Et møde med Gud, der begynder en vandring med Gud. Jeg er ikke en følelseskristen. Jeg er en intellektuel kristen. Du kan intellektualisere så meget, du overhovedet har lyst til. Du er nødt til at få et møde med Gud. Og hvis du vil have det i dit intellekt, og Gud vil give dig det i dit intellekt, så tillykke med det. Var jeg lige ved at sige, haps, gewesen, genommen, getan. Jeg er bare super lykkelig, hvis Gud gerne vil give dig et møde ind i dit intellekt, hvis du opfatter dig selv på den måde. Men jeg vil bare sige det her til dig, fordi Gud er Gud, og du er dig, så er det altså ham, der bestemmer, og ikke dig, der bestemmer. Og Gud ydmyger sig ikke, Gud bøjer sig ikke derned. Jesus blev et menneske for at møde os, han blev et menneske for at komme til os. Men Gud kommer, og Gud han møder dig på den måde, som han vil. Om du som Zakæus ser op i et træ, eller som Peter ser der ved et net, eller som kvinden her blev grebet i hår. Whatever! Du må få et møde med Gud. Og møde ham. Og på en sådan måde, så det gør et indtryk ind i dit liv. Så du kan gå ud og vidne om det bagefter, og sige, jeg har oplevet noget i mit liv. Jeg har så ondt af de mennesker,
Og de børn, som vokser op i religiøse familier, religiøse menigheder, hvor alt drejer sig om det ydre, hvor alt drejer sig om formen, hvor alt drejer sig om, at man ligesom skal, ikke skal blive talt om, eller være på den rigtige måde. Kom ind og få et møde med Gud. Kom ind og få et møde med Gud. Lad børnene møde Gud. Køb børne-CD'en, sæt den på derhjemme og spil den. Så højt, at børnene begynder at sige, det her, det har jeg lyst til, det her, det vil jeg. Jeg tror, det var sidste år faktisk, eller var det forrige år, at de er oppe i Norge, fordi min kone er norsk, og vi har boet i Norge i 7 år også, så jeg kender Norge rigtig godt, og den norske pinsevækkelse kender jeg særdeles godt. Og det var en ligesom en diskussion, eller en sag, der var oppe at køre der, nemlig, hvorvidt om man kunne, om man skulle, om det var rigtigt, at bede for små børn, og bede for børn i det hele taget, om at blive døbt i Helligånden, og begynde at tale i tunger. Er det rigtigt? Jeg siger bare til dig, vi har 4 børn, og den ene af dem, hun begyndte at tale i tunger, da hun var 4 år. Den anden var 7 år, og de 2 andre ved ikke, hvor gamle var dengang, de begyndte at gøre det, men de oplevede det også. Og det sidste søndag, tror jeg, hjemme i menigheden, en eller 2 uger siden, jeg fik en e-mail fra vores børnepastor, hvor hun siger, jeg vil bare lige dele med jer, hvad der skete i vores børnearbejde der. Vi har en 3-4 grupper, vi har over 100 børn i menigheden, så de avler sig, du tror ikke på, det er sandt, altså. Det der med ord med at blive mangfoldig og opfylde jorden, de tror, de skal gøre det alene. Altså, de er helt vilde. Børnene, de sprøjter ud, hvad jeg lige vil sige. Der kommer mange til i hvert fald. Også andre steder fra, også på andre måder. Men der er nok af dem. Nej, der er ikke nok af dem, vi skal have flere. Og det er også derfor, vi overgiver menigheden til næste generation nu, fordi vi skal have nogen menighed. Jeg er alt for gammel til at være pastor. Alt for kedelig også. Så skriver hun til jer, jeg skal bare lige fortælle jer, hvad der er sket i børnearbejdet. Det der, siger hun så, hvor så begynder hun at fortælle om forskellige af de her børn, som de sagde, nu skal I være stille, og så skal I lytte til Helligånden. Og høre, hvad jeres ven Helligånden vil sige til jer. Og når han giver jer nogle tanker og nogle billeder, så skal I sige det til andre. Og hvordan de der, igennem dagen der, på møderne der, fik det ene billede og det ene ord efter det andet. Og børn fra, jeg tror de er fra 6 til 11 år, eller sådan noget, dem der var med i de her ting. Er det rigtigt, hvad jeg siger? Sådan nogenlunde? Er du stået af? Min kone, hun synes, jeg snakker for meget. Nej, må jeg ikke sige det? Nej, undskyld. Hun synes ikke, jeg snakker for meget. Og nej, nu får jeg problemer. Det skulle jeg aldrig have gjort. Og så måske vil mønse, man kunne dreje tiden tilbage. Ikke? Så bare 10 sekunder. Min kone er perfekt. Ingen problemer nogen steder. Jeg er fuldstændig i orden på det her. Og hvis jeg gør noget forkert, så må jeg bare sige som salmisten, han siger, det var godt, du ydmygede mig her, før du ydmygede mig, hvor jeg vil, men nu holder jeg dit vej. De her børn, de begyndte at profetere, ved du, over hinanden. Jeg siger, tænk at undervise og vejlede børn i at bevæge sig i Helligånden. Tænk, når det kan blive så naturligt at bevæge sig i Helligånden. Altså, det er en af de fantastiske ting ved at være i et multikulturelt samfund. I dag kan du gå rundt på gaderne og tale i tunger. Der er ikke en sjæl, der lægger mærke til det. Kurraba shantara mandani andar. De tror bare, du taler bosnisk med dig selv. Fantastisk. Den største synd, vi har begået mod Helligånden som kristne, det er, at vi har placeret åndens skaber ind i kirken. Det er sådan noget, der sker her. Søndag formiddag, og kun de sidste 10 minutter er mødet som regel. For det er jo i hverdagen, mandag, tirsdag, onsdag, torsdag. Så du kan tale profetisk og være med til at inspirere mennesker til at opleve Gud i deres liv. For at vandre med Gud, så er du nødt til at få et møde med Gud. For det andet. Det var første punkt, det her. Det bliver en lang aften. Jeg har 15 punkter.
Nu skal jeg bede om tilgivelse, for det passer ikke. Jeg kunne godt have haft det. Det første, du må, det er, at du må få et møde med Gud. Nogle af jer har haft sådan et møde med Gud igennem jeres liv, uden at I er begyndt at vandre med Gud af den årsag. For det er ikke automatik i det her. Det er ikke bare sådan, at når himlen møder jorden, og når Gud møder dig, så... Og så fra nu af, så går jeg efter Gud, og jeg gør alt, hvad Gud han siger. Jeg er en robot. Jeg gør, hvad Herren siger til mig. Det er ikke automatik i det her. Det er kød og blod, vi er levende mennesker. Og få et møde med Gud, det er bare det her, hvor du ved, at Gud han er den, han siger sig at være. Hvis du vil vandre med Gud, så er du nødt til at lave en aftale med Gud om det. Amos, profeten Amos, i Bibelen i det gamle testamente, kapitel 3 og vers 3, der siger profeten Amos, vandre vel to sammen, uden at de har aftalt det. Svaret det er nej. Gør de ikke. Man er nødt til at aftale det. Er vi på date? Det er ikke nok, du ved, du skal på date. Konen er også nødt til at vide det. Ellers kan vi havne næsten hvor som helst. Og så er man ikke på date. Man er ikke sammen, hvis man ikke aftaler det. Vandre vel to sammen, uden at det er aftalt. Hvis du vil vandre med Gud, og være Guds ven, I'm a friend of God, må du aftale det med Gud. Gå ind og lave en aftale med Gud. Sige, Gud, nu har jeg mødt dig. Nu har jeg oplevet dig. Lad os. Er det sådan, Gud, at du kunne tænke dig? Med mig som ven. At vi to vil ligesom vandre sammen. Du vandrer jo ikke sammen med en, hvis du går på den ene side af gaden, og han går på den anden side af gaden. Eller hvis du går i den ene retning, og han går i den anden retning, så vandrer man ikke sammen. Vandrer sammen. Man er nødt til at aftale det. Hvor skal vi mødes? Hvilke klokkeslæt skal vi mødes på? Og hvor skal vi gå hen? Jeg er lige ved at sige, du må gerne komme med forslag til Gud om, hvor du skal gå hen. Men han har allerede planlagt det. Han har allerede nogle idéer. Han har nogle tanker. Det havde han for min søn Andreas. Det havde han for mig. Jeg er en fantastisk, dygtig, intelligent mand, derfor kaldte Gud mig til at være forkynder. På grund af mine evner. Og sandheden, nu kan I høre min kone griner. Sandheden er jo, at det var min mor, som lå på sygehuset nede i Sønderborg og skulle have en abort. Det var mig, der skulle væk. Og hun ville egentlig ikke, men det var forskellige omstændigheder i livet, i hendes liv, som gjorde, at jeg skulle væk. Og så beder hun til Jesus, og så siger hun, kære Jesus, siger hun så, hvis jeg får lov til at beholde det her barn, så giver jeg det her barn til dig. Og så falder hun en tårer. Så kommer overlægen tilfældigvis lige ind i samme øjeblik, så siger han, jamen, siger han så, fru Knudsen, de vil jo slet ikke af med det barn. Nej, siger hun, så skal jeg sørge for, at de får lov til at beholde det. Ham elsker jeg. Ham kan jeg vældig godt lide, den overlæge. Fantastisk fyr. My kind of guy. Flere af den slags. Jeg skal nok sørge for, at de får lov til at beholde ham, siger han. Og så blev jeg beholdt. Og her er jeg. Det er ikke min skyld, det er min mor. Alt sammen er hendes skyld. Udvalgt. Fra fødslen af. Jeg vil gerne være jurist og pilot og alt det der, men Herren han sagde, at du skal forkynde mit ord. Jo ældre jeg bliver, jo sjovere har jeg det med det. Gud har en plan med mit liv. Gud har en plan med dit liv. Han har allerede planlagt. Ikke bare, hvor du skal hen, ikke bare, hvad du skal arbejde med, ikke alene, hvem du skal gifte dig med. Det var så på ungdomsmødet. Skulle snakke om det. Ej, det kan også godt være, at der er nogen, der har brug for at høre det. Tror du på den eneste ene? Er der nogen, der siger til mig, så siger du, tror du, jeg er dum? Selvfølgelig tror jeg på den eneste ene. Hvor dum kan du blive? Altså, hvis du ikke tror på den eneste ene, så er du godt nok langt ude. Selvfølgelig har Gud en, der passer for dig. Jamen, hvad så, hvis han gifter sig med hende, som jeg egentlig skulle have haft så? Hold op.
dyb af visdom, rigdom og indsigt hos Gud. Hvor urensagelig er ikke hans veje, hans domme, hvor usporlige hans domme eller veje, eller sådan noget i den retning, står der. Et eller andet sted i Romerbrevet. Det er næsten rigtigt citeret. Og Gud har styr på det. Han har styr på dig. Han har en plan for dit liv. Du er nødt til at lave en aftale med ham. Og nu er jeg ked af at skuffe jer. Men den aftale, du er nødt til at lave med Gud, er på hans præmisser. Og hvis du siger, nej, det tænker jeg ikke lige, jeg vil, så kan du bare glemme alt om det. Glem det. Kan jeg så ikke være en kristen mere? Jo, du, selvfølgelig kan du være en kristen. Bare vær du en normal kristen, som de fleste andre. Men hvis du vil vandre med Gud, hør fra himlen, lad himlen og jorden blive et. Er du nødt til at gøre hans vilje? Oh. Min mester, Jesus, han sagde, jeg gør intet, uden at min far har fortalt mig det. Oh, hold nu op, Jesus. Hvad med sidste fredag aften? Ja, hvad med den ferie der? Ja? Jesus han siger, jeg gør ingenting, uden at det sker i kommunikationen med far. Det behøver ikke, at du behøver at spørge Gud af, hvad du skal spise til aftensmad, om du skal have frikadeller eller noget andet noget. Vi er ikke på det niveau. Faktisk er vi på det niveau, at når du vandrer med Gud, så kommer Gud vældig ofte, det tror jeg, han gør som en tommelfingerregel egentlig, og så siger han til dig, du kan få lov til at gøre, hvad du vil. Herren er med dig. Herren er med dig. Hvis du vandrer med Gud, så er Herren med dig. Hvad har du lyst til? Jamen, jeg har lyst til det. Så gør det. Kan bare gøre det. Ja, for Gud virker i dig, både at ville og virke, for at hans gode vilje kan ske. Hvorfor tror du har lyst til det? Det er, fordi du vandrer med Gud. Har du ikke vandret med Gud, så har du haft lyst til noget helt andet. At vandre med Gud er en af de største beskyttelser, der findes ind over et menneskes liv. Og det er mere end et ægteskab, der er gået i stykker, fordi mindst den ene part ikke vandrer med Gud. Største beskyttelse, der findes over dit liv, en vandring med Gud. Den aftale, du laver med Gud om at vandre med ham, den er på hans præmisser. Jeg talte på en ledersamling her forleden lørdag, og talte om, hvordan vi ofte kommer ind i menigheden med synd i vores liv. Og Gud er hellig, og Helligånden er hellig, og så kommer vi ind med synd i vores liv. Og så tænkte jeg, og hvad er det for en synd, som måske er mere fremtrædende end nogen andre synder i vores liv? Og det slog som et lynglimt i mig. Jeg tror faktisk, det var et ord fra Herren. Og jeg tror, Herren han sagde, at gøre dine egne ting. Det er ikke en synd at gøre sine egne ting. Sig det til Jesus. Gør dine egne ting, Jesus. Så siger Jesus, kan jeg få lov til det? Hvis denne kalk kan gå mig forbi, så lad det ske. Dog ikke min vilje, men din vilje. Og gør sine egne ting og gå sin egen vej. Når det er ting, du ikke forstår, eller hvis du forstår det, men det koster for meget, prisen er for høj. At gøre dine egne ting. Oh, jeg vil så gerne se flere ledere rejse sig op i det her land, som gør Guds ting. Som med stor frimodighed frygter Gud mere end mennesker. Det er en synd, når flertal skal bestemme. Hvis flertal får lov til at bestemme i de fleste familier, så kommer de ikke i seng før efter midnat. De kommer til at bo i Tivoli og spise slik til middag hver eneste dag, hvis flertallet får lov at bestemme. Men den autoritet er en orden, der er indsat af Gud, og jeg siger ikke, man ikke skal lytte til hinanden. Jeg siger ikke, man ikke skal være ordentlig. Jeg siger ikke, man ikke skal opføre sig ordentligt. Jeg siger, vi har brug for mennesker, som hører fra Gud. Vi har brug for mennesker, som ikke gør deres egen ting. Det gælder jer alle sammen, men det gælder især deles i ledere. Kaldet til at gøre, hvad Gud siger til dem. Er nogen, der med mig? Nogle mennesker, de er villige til at rejse langt for at få et ord fra Herren. Der kommer en profet på besøg. Jeg vil have et ord fra Herren. Har I nogen af den slags her? Du vil gerne have et ord fra Herren. Du vil gerne høre, hvad Gud siger til dig. Er du dum? Hvorfor vil du have et ord fra Herren?
Ja, fordi det er spændende at høre fra Gud. Ja, okay. Det er også spændende at tage en rutsjebane op og ned. Det er spændende at se en god film. Jeg så The Hateful Eight. Nogen, der har set den? Den coverfilm, The Hateful Eight? Wow, hvor var den god, mand. Længe siden jeg har set en ordentlig film, der var rigtig god. Der var spænding dybt ind i marven, ikke? Så jeg rystede af skræk ind til det sidste øjeblik, og var vildt god. Hvorfor sagde jeg det? Hvad siger du? Med spænding. Nå ja, rigtig ja. Hvis du får et ord, tak for hjælpen. Det er fordi, jeg vil blive gammel, altså. Kan Jesus hjælpe mig? Hvis du får et ord fra Herren, hvorfor vil du gerne have ord fra Herren? Jamen, jeg gerne vil, hvad jeg skal lave. Tillykke. Hvis du gerne vil vide, hvad du skal lave, kan du så ikke spørge din pastor af først, før du spørger Herren af? Jeg er sikker på, at de har noget til dig. Jeg vil have det fra Herren. Fint nok. Kan jeg være Gud bruger dem også? Muligheden foreligger. Jeg kender en mand, som sagde, Herre, tal til mig. Jeg må have et ord for dig. Så gav Herren ham en profeti på 3 ord. Han sagde, byg en ark. Manden hed Noah. Han fik en profetisk hilsen fra himlen. Nu var hans liv ødelagt. Han havde planer for en ferie. Han skulle til Bali. Han havde hørt, at der startede en ny Hillsong-kirke dernede, så der vil han holde ferie, hvor ferie, sol og Hillsong på samme tid kan det blive bedre. Han havde planlagt så meget. Han havde styr på hele sit liv, hele det mindste detaljer. Dum som han var, så sagde han, jeg har brug for et ord fra Herren. Så sagde han, byg en ark. Og så siger Noah, herre, kan vi få et mere? Kan jeg få nogle valgmuligheder? Hvad med bygge en hængekøje? Hvad med bygge en swimmingpool? Bygge en ark. Hvor stor skal den være, herre? Ja, den skal være... Så, jeg vidste det. Herre, kan vi ikke lave den lidt mindre? Skal altid overdrive de der kristne. Skal altid være stort med de der kristne. Eller lad os nu lave det lidt mindre. Herre, så det skal være så stor. Så stor, så stor. Så vidste manden, hvad han skulle lave de næste 100 år. 14 timer om dagen. Værsgo at spise. Hvem var det, der ville have et ord fra Herren på øvrigt? Løft din hånd. Og ved du hvad, jeg vil løfte min hånd hurtigere, end du kunne nå at blinke, vil jeg løfte min hånd. Og så siger jeg, Herre, du kan bede mig om, hvad du vil. Du har betalt en pris for mig, der er så stor, at mit liv, det er dit liv. Med Kristus er jeg korsfæstet, det er ikke længere mig, der lever, men Kristus lever i mig. Den slags kristne har vi brug for i det land her. Kristne, som vil høre fra Herren, og kristne, som er parat til at gøre, hvad Herren han siger til dem. Også når de får værbler på hænderne. Også når de 45 år senere, efter de har været i gang med at bygge den her ark i 45 år, siger, det begynder at blive kedeligt det her. Det er virkelig hårdt arbejde, ja, siger Herren. Var der nogen, der sagde, at det ikke skulle være kedeligt? Come on. Lav en aftale med Gud. Den aftale er på hans præmisser. Og du lægger dit liv ned for Herren, og så siger Herre, jeg vil tjene dig. Jeg tror i øvrigt, apropos den der lille bog, jeg har derhen af Scott Wilson, Guds økonomiske motor, så er jeg i øvrigt dybt overbevist om, du må gerne være uenig med mig. Ingen problem med det, oplever jeg hele tiden. Jeg skal ikke sige, hvorhen. Du må gerne være uenig med mig, men jeg siger det bare til dig, at give af sine midler og sin tid og investere det ind i Guds rige. Der begynder vi bare. Du behøver ikke engang have et ord fra Herren for at give tiende. Det er så skrevet. Jesus gav tiende. Hvor ved du det fra? Det siger han. Hvor siger han det hen? Tak for spørgsmålet. Matthæus 20:20. Er der flere ting, du gerne vil vide? I giver tiende af mønter, del og kommende. Ej, vi skal slet ikke begynde at snakke om det. Færdig med det. Jeg siger bare, at når du laver en aftale med Gud, så begynder det at berøre hele dit liv. Det berører din økonomi, det berører din bankbog, det berører din tid, det berører din familie. Det berører alt. Og få en aftale med Gud. Jeg er nødt til at lægge ind for landing. Jeg ved ikke, jeg bliver ikke færdig i aften. Men lad mig give dig de sidste 2 på 5 sekunder, næsten.
Hvor mange giver mig 5 minutter mere? Der er 5 minutter mere. 5 minutter mere. Jeg tror, det er. 30 gange 5, det er 150 minutter. Tak skal jeg have. Den har jeg lært af en af mine gode venner. Nej, bare lige de sidste to lynhurtigt. Jeg skal ikke elaborate om dem. Hvis du vil vandre med Gud, så må du gå på hans vej. Og salme 77, vers 14, i salme 77, vers 14, hvis du finder den gamle, guddommelige, autoriserede oversættelse af Bibelen. Ej, pjat. Hvis du finder den gamle oversættelse, så står der der i salme 77, 14, Gud, din vej er i hellighed. Gud vandrer på en vej, som hedder hellig. På den hellige vej må du vandre, hvis du vil vandre med Gud. Hvor mange timer om ugen, Bruno? Sådan omkring halvanden. Eller to, hvis du får en sønderjyde på besøg, der prædiker længe. På mødet. Nej. Hellighed. Renhed. Sandhed. Himlens atmosfære. Der, hvor intet ondt og intet uren kan komme ind. Vandre i hellighed. Og i min egen verden, så har jeg skrevet her, det højeste udtryk for hellighed, den højeste karat af hellighed, du ved, det er 6 karat guld og 24 karat guld og alt midt imellem. Den højeste karat af hellighed, det er lydighed. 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 Det kan en sønder jo næsten ikke sige. At adlyde. At gøre, hvad Gud siger. Og sige, jeg er her for at tjene dig, parat til at adlyde dig. Det er for mig den højeste karat af hellighed. Og ulydighed er trolddomssynd. Og Satans princip, da han gjorde oprør mod Gud i himlen. Jeg har meget mere at sige om det, men jeg går til mit sidste punkt. At vandre med Gud betyder at have et liv i tjeneste. Hvad skal jeg så gøre, Bruno? Hvornår kan jeg få lov til at stå på platformen? Nu kan jeg ikke sige det hjemme i kirken længere, for jeg er ikke forstander i kirken længere. Jeg plejer at sige, at den platform her, det er min, siger jeg. Den får I ikke. Platformen er min. Hvis I vil have en platform, så må I bygge jeres egen. Jesus havde en af sine bedste platforme, da han mødte kvinden ved sygekarsbrønden, den samaritanske kvinde, og holdt en fantastisk prædiken fuld af profetisk indsigt og kundskabsord, visdomsord. To! Sammen. To! Sammen. Du har en platform. Dit hjem er en platform. Din arbejdsplads er en platform. Gaden er en platform. Skolen er en platform. Købmandsbutikken er en platform. Du har en platform. Et liv i tjeneste betyder at tjene Gud 24-7. Hele tiden. Aldrig nogensinde forlade hans nærvær. Bliv hans nærvær. Bring det med dig, når du kommer ind i kirken. Når du kommer søndag formiddag eller på et andet tidspunkt og mødes med de hellige, så bringer du med dig ind i Guds hus, hans nærvær. Fordi du vandrer sammen med ham. Og når mange, der vandrer sammen med Gud, kommer sammen, så bliver det et nærvær af Gud, som er bare Og der kan hvad som helst ske. En vandring med Gud. Du må få et møde med Gud. Du må få et møde med Gud. Du må komme derhen til, hvor Guds vilje begynder at blive indprintet i dit liv så stærkt, så stærkt, så stærkt. Jeg hører mennesker sige, det er normalt at tvivle. Hør den. Det er normalt at tvivle. Helt naturligt at tvivle. Det er ikke noget, du tvivler. Det er helt naturligt, det er helt normalt. Så er jeg unormal. Hammer nu unormal. Jeg har aldrig tvivlet. Aldrig nogensinde har jeg tvivlet på, at Jesus er til. Jeg har fået ind med modermælken. Jeg har bare altid vidst det. Ej, var du heldig, Bruno. Ja, tak. Og da jeg mødte ham, og han begyndte at tale til mig, så blev du endnu tydeligere. Ikke bare er han til, men han er også deres hjælper, som søger ham. Deres belønner, som søger ham.
Jeg tror, du må have tvivl ud af dit liv, min ven. Tvivl om Guds eksistens, tvivl om Guds godhed, tvivl om Guds kærlighed, tvivl om Guds omsorg, tvivl om han virkelig er, tvivl om himlen, om helvede. Du må have det ud af dit liv, den tvivl. Jeg tvivler ikke et sekund, hverken på, at der findes en himmel eller et helvede. Så tror du på helvede? Selvfølgelig tror jeg på helvede. Ellers vil Gud ikke være god. Helvede er Guds kærlighedserklæring. Mennesker er ikke tvunget til at være der, hvor han er. Det er frit valg. Han smider folk i helvede, han smider ingen i helvede. Han ønsker folk til himlen. Han sendte sin søn, den eneste, som han elsker. Han lod ham dø på et kors. Han måtte skjule sig og trække sig væk fra ham, da alverdens synd blev lagt på ham. Gud elsker dig så højt. Han har bevist, at han vil, at du skal komme til himlen, og han har bevist, at han vil, at himlen skal komme til dig. Han elsker dig. Men hvis du ikke vil, så tvinger han dig ikke. Og det kalder vi for helvede. Det er det sted, hvor Gud ikke er. Borte fra hans ærlighed. Er med mig? Du må få et møde med Gud. Så du kan tale med overbevisning. Jeg ved, at Jesus lever, halleluja. Jesus lever, halleluja. Jeg behøver ikke anstrenge mig, når jeg snakker med mennesker om. Det kan godt sige, jeg tror ikke på Jesus. Du har ikke lov at tro på Jesus. Du kan godt sige til mig, jeg tror ikke på, at du har en kone, kunne de sige til mig. Det har jeg. Tro mig. Ellers havde jeg i hvert fald ikke stået her i dag. Største, bedste hjælper, som Gud har givet mig. En fantastisk kvinde, som vi blev lidt. Og vi har en herlig fremtid sammen, skat. I tjeneste for Herren. Vi er kun lige begyndt. I får det fantastisk her i morgen, kvinder, skal jeg bare sige. Når Rachel begynder at operere med kundskabsord. Hvis det ikke var, fordi jeg skulle tale i går, så ville jeg have klædt mig. Så ville jeg tage en kjole på. Jeg ved godt, mænd ikke skal gå i kvindeklæder, men altså. Hvordan kommer jeg ellers ind her? I morgen eftermiddag. Jeg kan få lov at være med. Jeg tvivler ikke et sekund. Jeg kan tvivle på, om jeg virkelig har hørt fra Herren. Jeg kan tvivle på 1000 forskellige ting. Jeg tvivler ikke på, at Gud er til, for jeg har mødt ham. Og jeg vil bare sige det til dig, det er normalt. Ikke at tvivle. Det er ikke normalt at tvivle. Hvis du tvivler på hans eksistens, så udfordrer jeg dig til at komme og få et møde med Gud. Lad os få lov til at lægge vores hænder på dig. Lad os få lov til at bede for dig. Jeg ved ikke, hvad der kommer til at ske der, men jeg ved, at hvis du er et ærligt hjerte, ønsker at vide, om Jesus er den, han siger sig at være, så er der ingen chance for, at det ikke kommer til at ske. Det er da utroligt så apostolisk, som du er, Bruno. Jeg siger bare, hvad Jesus siger. Han siger, den, som vil gøre hans vilje, som sendte mig, han skal erfare. Erfare. Opleve. Mærke. Føle. Vide, at han er sendt fra Gud. Gud kommer til dig med en reel erfaring ind i dit liv. Han sagde det til mig før mødet her. Sig det til dem i aften, Bruno. Dig som er fuld af tvivl. Det er normalt. Ikke at tvivle. Du kan få tvivl nu af dit liv. Du behøver ikke engang at tage dig sammen. Hvad skal jeg gøre? Bare lad Jesus få lov at være Jesus. Vi vil gerne bede for dig. Jeg tvivler på, at der er strøm i den stikkontakt. Den tvivl kan vi hurtigt få væk. Der var strøm i den. Gud vil møde dig. Gud vil møde dig. Han talte til mig før mødet her om mennesker, som er her i aften, som har oplevet, at deres liv er ødelagt. Ødelagt. Ja, du. Du er ked af det. Du synes i hvert fald ikke, at dit liv det er der, hvor det skulle være.
Det kan være mange årsager til, men for nogen af jer, og jeg tror, at Helligånden vil røre ved dig, så er det, fordi du kommer på afstand af Gud. Fordi du vel tror på Gud, men han bor ikke i dit hus. Det er sådan en, du besøger, når du går i kirken, eller når du snakker med kristne. Det er ikke en, du har derhjemme. Det er ikke sådan en som, godmorgen Helligånd, du har der sammen med dig. Du forsøger at løse med psykolog, familie- eller ægteskabsrådgivning, som jeg intet har imod, ikke en millimeter. Tværtimod, så kan jeg anbefale mennesker at snakke med en psykolog og gå til familierådgivning. Jeg har ingenting imod det, jeg siger det bare til dig her i aften, at der er nogen her, som er kommet på afstand fra Gud, og derfor hjælper det ikke noget, at du prøver på at løse dine problemer på den anden måde først. Du må først komme tilbage til ham igen. Du er dysfunktionel på grund af din afstand fra Gud, men Gud kalder dig til at komme tilbage til sig selv igen. Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg har sagt det, at når jeg har viet mennesker, at ægteskabet er som en ligesidet trekant med Gud, manden og konen i hver sin ende af trekanten. Jo tættere du kommer på Gud, jo tættere kommer I på hinanden. Jo længere du kommer væk fra Gud, jo længere kommer I også væk fra hinanden. Tro mig. Så søger Herren en trætvundet snor, den går ikke så hurtigt i stykker. Og Gud er her i dag for at møde dig. Og en berøring af Gud kan gøre dig til et andet menneske. Der er folk her i aften, som er usikre på deres fremtid. Jeg sagde til Herren her, det er nok, jeg har nok kundskabsord nu, men der kom bare et par flere på, så du skal lige få dem. For det er Guds kærlighedshilsen helt personligt ind i nogle af jeres liv, og jeg hører fra Herren, at der er unge, som er usikre på deres fremtid her i aften. Det gør ikke noget, man er usikker på fremtiden. Det gør ikke noget, at man ligesom siger, hvilken vej skal vi gå. Jeg siger bare til dig, at Gud vil lede dig, og Gud vil tale til dig. Du kan være usikker, men du må falde til ro. Du må vide det, at far har omsorg for dig. Hvis du lægger dig i Guds hænder, så behøver du ikke at være ængstelig for dagen i morgen. Og han ønsker at tale til dig med stærke kærlighedsord for at trøste, opmuntre dig og udfordre dig. Og jeg har en fornemmelse af, at der er folk her i aften, som er blevet dybt såret i deres liv. Dybt såret. Sommetider, når vi bliver dybt såret, så er det sådan noget, vi har ikke lyst til at lukke op og fortælle nogen andre om det. Fordi det går for ondt. Og i øvrigt, hvis jeg fortalte, hvad det er, jeg har oplevet. Jeg skal ikke gå i detaljer med det, selvom Herren han taler til mig om det. Så jeg siger bare til dig, at den dybe sorthed, hvor du føler dig så alene, så magtesløs, så beskidt og så brugt. Jeg siger til dig, at Jesus han elsker dig. Han rækker sin hånd ud til dig her i aften, for at sige til dig, at han bryder sig om dig. Og jeg kan ikke sige det stærkt nok til dig, min ven, at han er ikke lige glad. Jesus er ikke lige glad. Det passer ikke, når din følelse siger, der er ingen, der kan lide mig, der er ingen, der bryder sig om mig. Jesus er ikke lige glad. Han både kan lide dig, og han bryder sig om dig. Han elsker dig, og han vil genoprette dig. Jeg ved, det er svært at tro, men du vil blive fri, når Jesus får lov at røre ved dig. Jeg har hørt nogen sige, tiden læger alle sår. Der skal bare gå tid nok, så forsvinder sårene. Det passer ikke. Kan jeg få lov til at fortælle dig, at det er en af de største løgne, der findes. Tiden læger ingen sår. Alle, der begynder at blive ældre, de ved, hvad jeg snakker om. Fordi ting, som man har oplevet i sin barndom, kan faktisk gå mere ondt, når du begynder at blive gammel, end det har gjort hele livet igennem. Man skulle tro, når det var så langt borte, så længe siden det er sket, så har tiden laget alle sår. Men jeg skal fortælle dig, hvem der lagde alle sår. Han hedder Jesus. Min Jesus kan og vil læge alle sår. Han vil røre ved dig med sin Helligånd. Han vil lægge sin ånds salvelse ind over dit liv. Og den salvelse vil sætte dig fri. Den salvelse vil løse dig. Den salvelse vil give dig et helt nyt liv. For min Jesus, han vil begynde igen. Gud bryder sig om dig.
Han vil give dig lønforhøjelse. Han vil give dig arbejde. Vil ligge og venter på dig. Han bare kalder på dig for at sige til dig, sæt mig først. Når drømmene er knust, så taler Gud til dig. Når du har givet op, så kommer Gud og så siger, jeg vil begynde igen. Det er lige meget, hvorfor dine drømme er knust. Det er lige meget, om det er din egen skyld, om det er andre menneskers skyld. Gud bryder sig ikke. Gud er ligeglad med det. Det er mig selv, der har ødelagt det for mig selv. Ja, men han kan røre ved dig. Og tilgive dig. Og gøre noget helt nyt i dit liv. I Jesu navn. I Jesu navn. Jeg ved ikke, hvem Herren han taler til her i aften. Men jeg ved, at Gud taler til mennesker. Jeg vil gerne bede for dig. Det er der andre, der også gerne vil. Så lige nu, dig som Herren taler til. Vil du bare komme og stå her? Skynd dig. Hurtigt. Ikke vend på de andre. Ikke vend på de andre. Ikke vend på de andre. Bare skynd dig at komme. Gud taler til dig. Du har hørt Herrens stemme ind i dit liv. Skynd dig at komme og stå her. Og kom herhen og stå. Jeg siger det lige sådan her med det samme. Jeg har det nemlig på den her måde, at når jeg beder for folk, jeg vil have jer op nu. Op i stående. Det går fint, bror. Gud vil sige dig. Jeg vil have op nu, de af jer, som gerne vil bedes for. Om et øjeblik begynder Gud at røre ved mennesker. Så er det vigtigt, at du er her. Lige i det øjeblik. Og jeg har de mennesker foran mig, som jeg skal bede for her i aften. Jeg har en anledning til at bede for folk både i morgen og på søndag også, så det er fint for mig. At flere Gud taler til her i aften. Flere, som oplever det her kundskabsord.